Vi står her i Sansehaven foran det nye plejecenter, Dybenskær Have i Hvidovre, hvor vi hos Mango Arenal har haft æren af at tegne plejecenteret. Udgangspunktet med centret har været at tage det sådan lidt klassiske H-form, og så bløde det lidt op og give lidt spænding. Vi kan se her, at længerne her med boligfløj på hver side, de åbner sådan lidt op og trækker landskabet lidt ind i Sansehaven her bagtil. Og så samler det sig lidt på den anden side mod ankomstpladsen og trafikåren. Og derfor får vi også adskilt de to funktioner. Så kommer der også noget grønt op ad facaden, hvor vi skal have noget rådhusvin, så huset er principielt ikke færdigt i dag. Landskabet skal op, og der skal blive grønt omkring søen. Og man kan sige, at knækket i bygningen, det gør sig indvendigt, at fællesrummene ligger i knækket. Centralt i bygningen har vi personalfunktionen, der ligger en foyer på den anden side med trappe og et tredobbelt højt rum. Og så har vi den her fællesaltan, som både er udgang fra personalrummene og udgang fra fællesrummene på hver side. Vi står her på broen ned til Sandshaven foran søen, hvor at søen har været et rigtig vigtigt element i hele landskabsbearbejdningen og faktisk også i huset. Hvor søen trækker sig sådan lidt op i det her rum, vi skaber mellem bygningen og er det her samlende element, som man ligesom kan gå ned til og stå for de gamle og kigge ud og fodre ænder. Vi står her i festsalen i byggeriets anden ende, hvor vi står og kigger ud på ankomstpladsen her. Og man kan sige, at byggeriet i den anden ende, der åbnede det sig op og trak landskabet ind og ligesom markerer, at der sker noget anderledes. Man kan se, at man kan fornemme, at det er indgangen udefra, og samtidig får vi skabt det her rum, spændende rum med meget stort volumen. Thank you.